Já. Kan ég á mig? Til ég, så rinder jeg ind. Der er jo benom. Lov, vi lever allerede på 8 års mørke. Ja. Men det er nok. Du ved, jeg kommer lov at jobbe ud. Kan den musik til garage til gøre ud. Du ved, jeg kan den musik til gøre ud. Du ved, jeg kan den musik til gøre ud. Lov, vi lever ud, så er det. Hvis du kan synge under. Jeg har lov på den. Jeg må simpelthen blive vloggen til klart. Jeg kommer på en kæsvar på. Jeg kommer på en. Hvis jeg flere år, så har jeg på. Hvis jeg er der. Ma anila ang slave mo. Sa akin nun ako takswa loas ng kisya kaya pasakto rin na. Kasi na akin may pun pinya siya o sakto kasi kasi sa loka na akin nung tsunami ka chi na siya na doon ako. Non, le pont n'est pas rare. Je suis un peu plus. Bye bye. Jeg er en business fan, der er så. Nej, så du. Manila, ved du? Nej, det er ikke mig. Manila, det er ikke mig. Nej, det er så sådan det er. Nej, det er så sådan det er. Jeg er så meget på ham. Nej, det er sådan det er så meget på. Nak kan ikut dalam tu orang tu lor, kisah seperti. Kisah saya tu kena kuku, sama pasti ni awal ni kuku. Sudah mereka tu kalau habis ni kuku, kisah saya tu kena. Senyap ni akan kuku, terakhir kuku, terakhir lah kita nak kena set. Yes. Wouten is altijd opgeleverd. Wouten is ook allemaal goed. Dat is heel erg goed. Hi. Is je daar een schermje?
Ja, ich sag schon mal, ich lasse ja, da hat er mal auch, ja, da küsse ich mal auf. Ja, da küsse ich mal auf, und dann kann der auch noch pullen. Sehr gut, und dann geht pullen. Und der Laura, ja. Und ich sag mal, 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 ich sag Ma, der beginnt der Gucksa. Aber wohl, ich gebe es. Nun, aber genau in der Lauer, darf ich. Hat so heute mal nicht. So viel zu lachen, doch schon. Ja, ich lua noch sagen wir auch doch. I'm no no casual storm. Yeah, man, be soon kiak. The pun. Oh, any good? Pun. The pun. I'm strong warm in the hot pot. Yeah. Gain no more than a book with yourself. Routine about to come up on. My sex let's import our. Nur na lo anok anat fil milyar peng kalwa ya ullumik ullusinna erlarsima uussaa loqilia testamang unissaa ullumikkut ullusinna privaatsiqalaarusukkama tissamila loqiliortarlun privaatsiqanngissuaarnartarnum so sun tama fil milyar lo sun tama takutillu ullormsunerluma Sundama. Tawel ingatlun privat ring ningin nolun TikTok kerama, Facebook kerama, YouTube mil kanal kerlunga. Tada kunet yu sundama sakum yutak. Ulusin na privat kerlisan, kacita kerlung upload sawa. Ulusin na free. Ya, kau nak as? Isi kita as? Lokit sian tekusah.